Halsen Kids. bør til små læseheste. Louis, du har de flotteste tænder. Ja, det har du altså. Og man skal passe godt på sine tænder. Og øh, det gør Lotte også. Lotte, hun skal til tandlægen. Men det er ikke altid lige sjovt at skulle til tandlægen, så øh, derfor kan det være meget godt at, at læse en bog om det. Er du klar, Louis? Jeg tror, du er klar, men det er altså hernede, det forår kommer Lotte hos tandlægen af Gunilla Volle. Her er Lotte. Det gør ondt i Lottes mund. Lotte viser far, hvor det gør ondt, og far kan se en lille brun prik på en af Lottes tænder. Så skal Lotte til tandlægen. Far går med. Han vil se, hvad tandlægen gør ved Lottes tænder. Hos tandlægen er der en sjov stol, som kan køre op og ned. Over stolen er der en lampe, som lyser meget stærkt. Og foran Lotte er der et lille bord med en masse blanke ting. Tandlægedamen giver Lotte en lille hagesmæk på. Lotte gaber højt op, så tandlægen kan se alle hendes tænder. For rigtigt at kunne se, bruger han et lille spejl med et langt skaft. Tandlægen siger, at den brune prik på Lottes tand er et lille hul. Det må ordnes, han puster snavs væk fra tanden med en luftslange. Det kilder i Lottes mund. Tandlægen hænger en spytsuge ind i Lottes mund. Den guler og bobler, mens den suger spyttet op. Spytsugen passer på, at der er tørt i Lottes mund, mens tandlægen borer i tanden. Det brummer og snorer, og det sprøjter med vand til alle sider, mens tandlægen borer. Det lyder som en stor flue der summer rundt inde i Lottes hoved. Tandlægen må bore alt det brune ud af tanden før han kan sætte plumpen i hullet. Fyldningen skal jo sidde godt fast. Tandlægen er færdig med at bore og Lotte må skylle munden. Når hun har skyllet, spytter hun vandet ud i en sjov lille vaskekumme. Tandlægen skraber i hullet med en meget spids pind. Først krasser det bare lidt i tanden. Men, af, der var noget, der gjorde ondt. Lotte synes ikke, det er sjovt mere. Nu vil hun hjem. Men tandlægen forklarer Lotte, at der er en masse små nerver inde i en tand. Det er dem, der gør ondt, når man rører ved dem, og når der er hul i tanden. Tandlægen tager noget frem, der er helt hvidt. Det er plastik, siger han. Det skal puttes ned i det hul, han har boret i Lottes tand. Men først vasker han hullet med noget, der smager meget stærkt. Så laver tandlægedamen små kugler af plastikken, og tandlægen stopper de små kugler ned i hullet. Så, nu er Lottes tand færdig. Lotte får lov at se den i spejlet. Nej, hvor er den fin nu. Tandlægen giver Lotte en påklædningsdukke, fordi hun har siddet så pænt stille, mens han lavede tanden. Da Lotte kommer hjem, fortæller hun lillebror om tandlægen og viser ham, at den lille brune prik nu er blevet hvid. Bagefter ser Lotte efter, om lillebror har nogle brune prikker på tænderne, men alle hans tre tænder er skinnende hvide. Om aftenen bliver tænderne børstet. Far hjælper lillebror. Lotte skrubber selv løs på sine egne tænder. Hun vil ikke have flere brune prikker på dem. Så bliver der børstet tænder og børstet tænder og børstet tænder. Og det skal vi to også huske. Men øh, måske skulle jeg lige gå ind og kigge på din hjørnetand derinde og se, om den er. Ja, den ser meget fin ud. Der er altså ikke nogen huller derinde. Det tror jeg ikke på. Så hvis vi bare børster tænder, så går det nok alt sammen. Vi ses!